partifæller. Vi gjorde det. Nu hvor Socialdemokraterne er en del af regeringen, hvad er så jeres vigtigste mærkesager? Ja, jeg vil gerne starte med at sige, at i Socialdemokraterne går vi ind for ligestilling og fællesskab. Det vil sige, at vi alle er lige vigtige for samfundet, og det vil sige, at alle har et ansvar at tage i det danske samfund. Men vores mærkesager, vores hovedmærkesager lige for tiden, de er uddannelse, indvandrerpolitik, sundhed og økonomi. Og i forhold til uddannelse, der ønsker vi i folkeskolerne bedre uddannede lærere og bedre miljøer for eleverne. Og det er der selvfølgelig en bonus ved, det er, at de kan komme på gymnasiet eller måske tage en HF-uddannelse, og måske endda tage en videregående uddannelse. Ja, vores holdninger til indvandrerpolitik, de er baseret på respekt, og det er færre krav, som vi har sat. Vi ønsker, at det skal være nemt for dem at blive danskere. Vi ønsker også, at de skal føle sig velkomne i samfundet, men de skal selvfølgelig også tage et ansvar i det danske samfund. Vi ønsker også at nedskære antallet af ghettoer i Danmark. Det har vi nogle tal på, at det er stigende. I forhold til vores sundhed, der ønsker vi bedre forhold på de danske hospitaler, og det skal være nemmere og hurtigere at få adgang til gratis medicin, fordi vi ønsker, at det skal simpelthen gå stærkere. Og samtidig inden for vores økonomi, den har været vanskelig siden finanskrisen, og derfor vil der jo selvfølgelig være pres på den danske økonomi de næste 20-30 år. Og derfor ønsker vi, at folk betaler lidt mere skat, så der kan komme flere penge til f.eks. den offentlige sektor. Og derpå ønsker vi i Socialdemokraterne et beløb på ca. 7 milliarder kroner, som kan gå til offentlige transport, institutter, miljøer, og kommunerne skal selvfølgelig også have deres chat. Men alt det her kommer selvfølgelig til at tage tid, og det er derfor, vi håber, at med folkets stemmer, at Socialdemokraterne kan blive siddende i regeringen. Tusind tak, fordi du ville stille op til et interview. Det var slet.